Velkommen til lorteskolen. Skolen den er jo tydeligvis lort. Undtaget vores klasse. Eller det er måske også rimelig lort. Det her det er så min klasse på lorteskolen 8. B. Klassen består af Mohammed, Bøllen og den farlige, Frida hestepigen, Jessica med de alt for store læber, Jens og Jens, de begge to de hedder Jens, Sebastian, emoen i klassen. Skyd mig. Som spurgt, som gjort. Godmorgen, mine søde elever. Eller, jeg må slet ikke særlig søde, men i hvert fald, godmorgen. Vi har matematik, og hvis I starter med at tage jeres kontekstbøger frem, så vil det være meget rart. Hold din kæft, Morten. Der er ingen, der gider matematik på starten i dagen. Du bare kræmmer. Så Mohammed, du er helt oppe i det røde felt lige nu. Du skal ned i det grønne felt, som du kan se på den flotte plakat, der hænger på væggen lige her. Morten, bare prop den der plakat op i røven og hold din fede kæft, mand. Alle er bare sådan nogle weirdos, der er ingen normale her. Enig. Der er bare intet godt her på skolen. Jo. Hvad er der? Julius Patter. Boy, if you don't get your gider du ikke lige slukke musikken? Hvad fanden laver eleverne egentlig? Det var min yndlingskniv.